skaber sådan noget mere plads, så man kan stå på begge sider af den her. Det kan vi ikke før. Vi har taget hele rutinen igennem der til, hvor det ikke dur mere, det var til at gøre til. Yes. Okay. Det er det, vi prøver for, at skal så har vi plads her, og vi har plads på den anden side til at bade patienten. Du er altså, jeg vil lige sige, du er meget tæt på døren. Jeg er også tæt. Ja. Og vi må fortsætte det, der skal være. Ja, det kan man lige præcis. Ja, det kan man stå her. Du er stadig nok bruse, du behøver ikke at komme det er ting, for når man skal ikke opføre noget her. Ja, så det er udmærket. Og så kan vi nok også få noget. Nu har jeg rykket den her, det er om den ligger rigtigt. Den er faktisk 5x5. Man skal dog også tænke noget lidt med brusestangen, fordi der er sådan en ting, at den er været 22 cirka, ikke? En seng 22. Det er en del svært brusestangen. Så er det bare kun lort, hvis jeg bare regner, at hvis du har 3,5 meter slange, så kan man også nå det ud. Ja, så er det ikke det. Hvis det er op, så vil jeg indotere det her, ikke? Det er bare relevant. Normalt så tager man til 2 slange. Det kan der så gøre, fordi man kan komme op og sætte over 3 meter. Det skal man ikke.